årets julefilm i biograferne. Ej, Hugo Pixie! Rolig nu. Ja. Familien. Pixie er tilbage. Det er mega nice at være nisse. Og denne gang tager han Hugo med til nissernes land. Hallo! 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 Se Familien Jul i nissernes land allerede fra den 3. november. Den bedste risengrød, jeg nogensinde har smagt.